Hej, long time no see. Det er simpelthen så længe siden, jeg har optaget et afsnit. Det er en lang historie, som jeg vender tilbage til senere. Men nu er jeg her, så jeg tænker bare, vi skal komme i gang. Jeg hedder Maja, og jeg strikker. Og det her det er en kanal om mit liv med strik og garn. Jeg bor i Viborg sammen med min mand og vores tre børn. Og til daglig, når jeg ikke strikker, så underviser jeg i jura på den uddannelse, der hedder Sundhedsadministrativ Koordinator på VIA. Jeg underviser både her i Viborg og i Aarhus. Ja. Jeg har ikke brugt tid på at forberede det her afsnit. Jeg plejer at gå igennem og se, hvad jeg er blevet færdig med siden sidst, jeg optog. Det har valgt ikke at bruge tiden på. Jeg har i stedet for prioriteret at bruge tiden til at få optaget. Jeg ved, der er en del, jeg er blevet færdig med, som jeg ikke har længere, og som jeg ikke kommer til at vise jer. Og så må det jo være. Jeg har jo heller ikke nogen forpligtelse over for jer til at vise alt, hvad jeg har strikket og hvad jeg er blevet færdig med. Men jeg tager det, der er, og så kan vi ligesom slå en streg i sandet og komme videre herfra. Vi har været meget ramt i vores familie af sygdom. Ikke noget alvorligt på den måde, men alligevel noget meget tidskrævende og noget meget opslidende, som har varet virkelig længe. Så det har simpelthen taget alt energi, der har været, oven i alt det andet, der hører til at være en travl familie med børn og teenager. Ja. Og så min mands far døde også pludselig og uventet. Så det har selvfølgelig også det er selvfølgelig også taget noget energi og noget fokus. Men der er stadigvæk blevet strikket bag kulisserne, ikke i så højt et tempo nødvendigvis, og ikke i så stort et omfang, som det plejer at være, men der er dog blevet strikket. Ja, I må lige leve med en intro med noget påskepynt og nogle påskegrene. Det var fordi, jeg havde en plan om at optage påskeferien, men den røg altså i vasken. Tak til det her sygdom, og så fordi vi også har været i Barcelona. Været væk i 4 dage, så der gik der selvfølgelig også lidt af ferien med. Så I får lige nogle klip af noget påskepynt, som ikke længere er her. Sådan det. I dag der starter vi med at snakke om strømper og gøre det færdigt, og så går vi videre til at snakke om andre ting. Så altså strømpesnak først. Jeg er blevet færdig med flere strømper, dem jeg viser her, men nogle af dem er altså foræret væk. Jeg tror, jeg viste sidst, jeg var i gang med de her. Jeg havde jo et flip med at strikke strømper i dobbeltgarn, og det her det er noget af det, der er kommet ud af det flip. Det er et par, jeg har strikket til mig selv, og de er faktisk strikket med perlerib, som jo er et mønster, helt almindeligt velkendt mønster. Jeg bruger det rigtig glad og gerne til karklude, og Petit Knit har jo brugt det i f.eks. Friday Slipoveren, det er altså i Friday-serien sådan set. Det er et rigtig fint mønster, men af en eller anden årsag, så har jeg aldrig brugt det til strømper før. Så det her det er første gang, og jeg synes det er umiddelbart, at det gør sig godt og er pænt til strømper. Jeg har strikket i 2 tråde. Det er ikke helt rester. Den ene, undskyld, jeg har altså ikke selv været syg, men en lille smule hosten er der. Den ene er en rest af noget håndfarvet garn fra Frydefuld, som jeg købte, da hun havde ophørsudsalg. Virkelig, virkelig smuk og lækker farve. Som jeg har. Jeg har strikket et par strømper kun i det, og så var der så en lækker rest tilbage. Den har jeg så brugt til dem her. Og det har jeg sat sammen med sådan en cremefarvet et strømpegarn fra Hjertegarn, der hedder Ammonia, som er sådan børstet garn. Det er merino med nylon, så det skulle være holdbart nok, men det er meget sådan, det ligner noget alpaka, men det er ligesom børstet op, den her merino. Så det har en lille halo. Den er ikke så nem at se, fordi jeg har strikket den sammen med den anden. Men det er virkelig, det er virkelig 2 farver, som klæder hinanden rigtig flot, og jeg synes, de er blevet pænt sammen. De er ikke blevet så lange i skaftet, fordi jeg havde kun lige knap 50 gram. Så derfor så for at få dem ens, hvilket jeg gerne ville med lige det her, så var jeg nødt til at spare lidt på det. Så de kom til at se sådan her, og jeg synes, de er rigtig skønne. Så har jeg lavet et par restestrømper. Dem var jeg startet på sidst, der var vist kun lige noget sådan her. Jeg kalder dem fanastrømper. Fordi det her mønster, det er det, man bruger i de traditionelle norske fanakofter. Med sådan nogle striber med lus i. Det er så
oftest i to farver, når vi snakker de norske kofter. Jeg har jo så lavet dem i rester, så det er jo hver farve ladeklat. Jeg synes, skaftet er det pæneste. Der er ligesom lykkedes mig at holde mig inden for nogle støvede toner, som passer sammen. Men da det var rester, så løb jeg jo tør ned ad foden. Jeg strikkede begge strømper samtidig, så strikkede jeg måske 3-4 striber på den ene, og så 3-4 striber på den anden, for at de sådan kunne blive nogenlunde ens. Og jeg ligesom kunne holde øje med, om jeg kunne gentage, om jeg kunne tillade mig at lave en strib mere i den farve, jeg havde gang i. Det kunne jeg oftest ikke. Så da vi nåede ned på foden, er jeg altså sluppet op. Og der kom jeg altså over i noget, som jeg ikke selv er helt vild med. Den her pink, den er meget vild. Og den røde, jeg er heller ikke helt sikker på, jeg synes passer ind. Men altså, det var sådan, de blev. De er strikket til en, som har fået et par, ikke magen til, men et efter samme princip før, som var hendes yndlingsstrømper, som hun har slidt op. Så hun skal selvfølgelig have et par nye, og hun får så de her. Kontrasten er en fra A Lonely Sock Lady. Den hedder et eller andet med chili, eller cayenne, eller I ved, noget af den stil. Og den er fra det stribesæt, jeg havde fra det, der hedder Knitting in the Skyscraper. Det er den kontrast derfra, som jeg valgte ikke at bruge til sættet dengang, så den havde jeg jo liggende. Og den røde, det er også en kontrast fra A Lonely Sock Lady, det er fra den der Rudolph's Cocktail. Ja, men resten er alt muligt blandet. Mest af alt håndfarvet. Yes, de ser sådan ud. Så er der også et par lånestrømper for marts måned. De er bare helt almindeligt glatstrikket. Og de er i den farve, der hedder Tour of 2020, altså det Tour de France fra 2020, hvor det ligesom er, jeg går fra det holdtrøjerne, og så den gyldne skulle så ligesom være den gode førertrøje. Jeg byttede mig til noget strømpegarn, der snakkede jeg vist om sidst, med Anne-Marie. Hun hedder Lukas mor på Instagram. Hun ville gerne have strikket nogle strømper til hende, og så ville hun gerne give mig noget. Hun havde en masse lånegarn, så hun havde også købt, jeg tror også hun havde købt, hvad hedder det, den der Gilmore Girls garnklub for i år, så hun havde rigeligt. Så hun ville gerne bytte noget af det væk, for jeg strikkede nogle strømper til hende. Så det aftalte vi, og en af dem, jeg fik, det var så en rest. Hun havde haft 100 grams fed af den her. Og så der var ingen kontrast med. Den havde hun selvfølgelig brugt til de strømper, hun havde strikket af. Men nu er det sådan, at den her farve, det er en, som Blommerier, Anne-Britt, har lavet. Blommeria, hun har faktisk også en podcast, men det er på Spotify. Det er en tale, altså en, hvad skal man sige, det som nogen kalder en ægte podcast. Det er en talepodcast. Og hun har altså sammen med Lone lavet den her farve. Jeg kan ikke huske, om hun vandt i en konkurrence, eller om hun bare fået lov at lave den. Det kan jeg ikke lige huske. Men hun havde simpelthen noget af den originale kontrast liggende, som hun var så sød at sende til mig. Men der var 14 gram eller sådan noget. 14 eller 16 gram, så der var ikke nok til, at jeg kunne få her i skaftet. Men det er også fint nok. Der har jeg så bare lavet striber, og så har jeg lavet hæl og tå. Så det er den originale kontrast, bare for to forskellige sæt. Ja, så de sidder sådan her. Rigtig flotte farver. Yes. Så er jeg startet på to par nye strømper. Det var jo sådan, at vi skulle til Barcelona, og vi skulle flyve derned. Og jeg skulle selvfølgelig have noget flystrik med. Jeg nåede ikke så pokkers langt. Jeg er ikke som sådan. Nej, jeg er ikke bange for at flyve. Jeg har læst statistikker. Mit videnskabelige hoved kan godt forstå konceptet med, at det faktisk er farligere at køre bil til lufthavnen, end det er at sætte sig op i en flyver. Det har jeg det egentlig okay med, men jeg er ikke vild med al virakken omkring det at flyve. Jeg synes, det er meget stressende. Man skal være i lufthavnen længe før man skal flyve, og man kan risikere at stå i kø i evigheder til security, og man kan risikere, at man ikke har pakket det godt nok. Man kan også risikere, at de tager en strikkepind, og der er så meget, som jeg ikke har kontrol over, som jeg ikke selv kan styre, synes jeg, når jeg skal flyve. Og det gør, at jeg sådan er lidt presset og lidt stresset. Og vi skulle så også skifte i Frankfurt. Vi skulle faktisk vente over 5,5 time i Frankfurt. Og vi havde vores mellemste søn Lauke med. Det var hans konfirmationsgave. Og kom til Barcelona og se en fodboldkamp med FC Barcelona selvfølgelig. Han er ikke glad for at vente overhovedet. Han hader at køre bil og alt sådan noget. Han vil bare derhen til, hvor der sker noget. Han er yderst utålmodig, og jeg aner simpelthen ikke, hvor han har det fra. Så derfor var jeg også bare på forhånd presset over, at vi skulle have 5,5 timer slået ihjel nede i den lufthavn der. Så
ja, for at gøre en kort historie endnu længere, så var der bare det, jeg ville sige, at jeg nåede ikke så langt på det strikketøj, jeg havde taget med. Jeg havde fundet noget rigtig lækker strømmegarn frem, som jeg havde gemt til en særlig lejlighed, og det må man sige, en konfirmationstur, det er i hvert fald en særlig lejlighed. Det er det her. Det hedder Bost, og det er farvet af, af Dorit fra Ladybug Yarn. Og jeg skal sige reklame her, for det er faktisk noget, jeg har fået af Dorit for, det må være 2 år siden. Det er i hvert fald længe siden. Det er fra hendes Mystery Yarn Club. Og det er simpelthen så flot. Altså helt enormt flot. Jeg elsker de her petroleums og turkise toner sammen med de brune og de gyldne. Jeg synes, det er så usædvanligt flot. Og jeg har sådan glædet mig til, at jeg skulle strikke noget i det. Så derfor så skulle det selvfølgelig være det lækre garn, jeg skulle have med. Også til at afhjælpe min stress på den her rejse. Det er jo ikke så meget flyveturen, det er sådan set hele rejsen. Så det tog jeg med, og jeg slog op. Jeg fik bare kun strikket et par omgange i den første flyvning fra Billund til Frankfurt, så fik jeg strikket lidt mere fra Frankfurt til Barcelona. Mens vi var dernede, fik jeg strikket helt utroligt lidt. Vi brugte jo rigtig meget tid på at opleve byen, det er klart. Jeg er ikke kommet for at strikke, så jeg nåede ikke engang til hælen, før vi var hjemme igen. Ej, jeg var startet på hælen, tror jeg. Ja, men igen, ikke så langt. Nu skal I se, hvordan det strikker op. Det var faktisk lidt stribeeffekt. Åh nej, nu hæver så lige pinden ud. Jamen altså. Nå, ja. Så hæver jeg den altså lige helt ud. Så får I lige se uden pind i. Det skal jeg nok få samlet op. Den bor i den her fine pose, som er en Katrine Lyng har syet til mig. Så det er jo også reklame. Den har jeg også fået af Katrine. Det ser sådan her ud. Det ligner faktisk lidt det selvstribende. Det er virkelig pænt. Jeg strikker dem bare helt almindeligt glat strikket, fordi det synes jeg, at det her garn har fortjent, så det rigtig kan komme til sin ret. Jeg kalder dem mine bumlesokker. Og bumle, det er jo, eller Mater, det er jo Lynet McQueens bedste ven. Og han er jo i tegnefilmen en helt rusten, brun, en lille kranbil. Men han var jo turkis, før han blev rusten. Og vi har nemlig sådan en legetøjsbil, som kan snakke, som vi har købt i New York for mange år siden, hvor han er helt turkis, før han blev rusten. Så det er jo Bumles farver, hvis han ikke var blevet helt brun. Så derfor så tænker jeg altid på Bumle og den der legetøjsbil med det her garn. Og det var vores ældste, han var halvandet på det tidspunkt, og han havde fået rigtige dollars med af sin morfar til at købe legetøj for i New York, fordi at morfar havde nogle dollars liggende fra en gang, hvor de selv havde været på på de vestindiske øer. Så dem havde det første barnebarn der fået med, så han kunne købe legetøj. Og vi brugte rigtig, rigtig lang tid i den kæmpe store legetøjsforretning, der den er vist lukket, men som dengang lå ved Times Square, en kæmpe Toys R Us, på at vælge lige præcis, hvad de her dollars de skulle bruge til. Og det blev altså den her Lynet McQueen-bil, som vi stadig har, og som stadig dur, og som alle 3 børn jo selvfølgelig har leget med. Og den har 4 knapper, der kan sige noget, og så siger den sådan forskellige ting i rækkefølge på de alle 4, og jeg kan udenad, hvad den der bil siger. Man har også kunne købe den i Danmark, men der snakker den jo dansk, og vores snakker jo altså engelsk. Så han siger, I'm Mater, like tomato, but without the toe. Han er helt klart min yndlingsfigur i Lynet McQueen. Jo, jeg putter lige pinden ned igen, så jeg mindst har den sammen med. Yes. Så de er der til at strikke på, når man skal køre bil eller hvad nu, hvis man har brug for noget nemt. Så har jeg også slået op til endnu et par af de her mixed up socks, jeg har vist nogle gange, som jeg har strikket. De her med striber i ribmønster i alle mulige rester og forskellige stribetykkelse. Og der er jeg lige akkurat nået til hælen. Jeg mangler lige et par omgange nu, så skal det være hæl, og hælen skal være den blå her. De ser sådan her ud. Og der er altså 6 farver. Der er den grønne her øverst, der er den gyldne, der er den lilla, der er en råhvid og den blå. Og så er der også en helt lys siren lilla. Så det er altså de 6, der tilsammen skal blive strømperne. Og jeg synes simpelthen, de er så skønne at strikke på. Det her ribmønster bliver rigtig, rigtig fint. Det er 2 ret og 1 vrang. Og så med de her striber i forskellige bredde. Og jeg har lavet det dogme, at de må være på 2 pinde. Altså de bredden på striberne, højden på striberne må være 2 pinde, 1-12. Og så er det bare at vælge, om hvad for et tal vi går med, når man når til næste stribe. Det skal selvfølgelig lige passe lidt med, hvor meget man har at være rest. For eksempel den gyldne har jeg meget lidt af.
og den hvide også, så der kommer ikke lige sådan et bredt stykke, som der er med den grønne her. Der er mest af den grønne og mest af den blå, så det er klart dem, der bliver mest repræsenteret i den her strømpe. Det er Arveta, næsten det hele, men den grønne er First Class fra Mayflower. Jeg strikkede sådan en Shrek-hue sidste år, og det er resterne fra den. Og den hvide, det er faktisk resterne fra den der med de to tråde, jeg lige viste, så det er den der ammonia fra hjertegarn. Og den er der altså ikke ret meget af tilbage. Og så hæver jeg så også lige pin. Så har vi lige været dybt. Det er tilsyneladende ikke helt min dag i dag. Men når jeg er færdig med at optage til jer, så kan jeg jo så passende begynde at sætte masker på pinden i alle mine strømper. Åh ja. Jeg havde faktisk længe debatteret med mig selv, om jeg skulle optage i dag eller ej. Om jeg ligesom var mentalt klar, fordi det har godt nok været lidt en presset periode. Og så tænkte jeg, ej. Nu skal det bare være. Men det kan være, det var lidt en fejltagelse. I må bære over med mig. Jeg har da et par mere i gang. Det er jo blevet april, så jeg er jo også slået op til et par Ilones udfordring. Skal vi lige se, om jeg kan lade være med at trække pinden ud den her gang, så hæver vi lige godt. Denne gang så strikker jeg en af hendes gradienter. Det har jeg ikke prøvet før. Det er igen et garn, som jeg har byttet mig til med Anne-Marie. Og det er den gradient, der hedder Antique Mauve. Og den er virkelig meget subtle i sine striber. Og jeg tror også, mit mønster gør, at det bliver endnu mere subtle. Men det er faktisk ikke, det er ikke særlig markante striber på den måde. Men det er virkelig flot. Der hørte en lysere grå til. Og jeg har det lidt stramt med helt lys grå. Jeg synes, det er en mystisk farve. Så jeg havde den her kontrast liggende. Jeg havde den her mini liggende, som var lidt mørkere. Og den valgte jeg så også til stedet for. Fordi jeg elsker grå. Skal bare helst op i de der helt blege grå. Dem har jeg en eller anden grund stramt med. Så den må lige komme til noget andet. Og mønstret, det hedder Dreaming of Spring. Og det er, det er lavet af hende, der hedder This Handmade Life. Det er også hende, der har lavet opskriften på de der Mixed Setup Socks, dem med striberne, jeg lige vist. Og det er, at jeg har købt ved hende en gang, hvor hun havde et eller andet rabat på alle sine opskrifter. Jeg kan ikke huske, om det var 3 for 2 eller 50%. Eller, det var i hvert fald billigt. Jeg købte dem her. Og det er jo sådan et federe end fan mønster. Og det viser sig så, at opskriften, der er kun til 64 eller 72 masker. Og det bliver jo alt for meget i det hele taget til mig. Og især med melonegarn, fordi det er altså lidt tykkere end andet strømpegarn. Så jeg har tegnet og regnet og gjort ved, og fået lavet opskriften om til 56 masker. Jeg synes stadigvæk, de bliver lidt brede. Dem jeg viste før med The Tour of 2020, dem havde faktisk kun haft 52 masker til. Jeg strikker meget løst i Lones garn af en eller anden årsag. Men jeg kunne ikke. Jeg magtede ikke at regne mere med det her mønster. Så det blev altså 56. Jeg tror også, det nok skal gå. Det er i hvert fald pænt mønstret til garnet, synes jeg. Yes. Det var de i gang med en strømpe. Så skal vi lige hurtigt nævne, hvad jeg har af planer for strømper. Ikke så mange lige nu, anden at når bumlestrømperne er færdige, så skal jeg have slået op til et nyt par glatstrikket strømper, og det skal være i det her garn. Det havde jeg faktisk også taget med til Barcelona i den der naive tro om, at jeg selvfølgelig ville strikke 2 par strømper på en flyvetur, eller hvad det nu var, jeg havde forestillet mig. Og det her, det er jo et sauberball. Crazy, det kender I godt. Det findes jo et utal af smukke, skønne farver. Jeg har den her, som hedder malervinkel. Og jeg har slået op på et tidspunkt. Det er vist en by i Tyskland, eller et område. Jeg købte den med flittelis, mener jeg, og den er altså bare virkelig lækker og forårsfin, og den har jeg rigtig meget lyst til at få på pindene. Jeg synes, det er meget motiverende at strikke strømper i det her garn, fordi at farveforløbene jo slet ikke gentager, så der kommer bare noget nyt hele tiden. Og det er virkelig sjovt at se, hvordan det ser ud, når den næste farve kommer til. Så det er de næste strømper, jeg skal have på pindene, men jeg tror gerne, jeg vil have nogle af de andre færdige først. Godt. Jeg sagde jo lige, at det var blevet april. Det betyder jo også, at vi er gået ind i endnu en omgang af min samstrik. Strik danske strømper med Jaffelaf 2024. Og i den her måned har jeg valgt de strømper, der hedder Vinterbær, som Anne Brygger hun har lavet. Og dem kan I købe inde på Ravelry. Og hun har lavet en rabatkode, der gælder hele april. Så I får dem lidt billigere. For jeg tror, det er 25%, der hun har lavet rabatkoden på. Så dem kan I købe lidt billigere, hvis I vil være med. Det, som I skal gøre, hvis I vil være med, det er selvfølgelig at købe opskriften. I behøver ikke blive færdige med strømperne, men I skal tage et billede af dem. Altså som igangværende eller færdige, det bestemmer I selv. Og lægge op på jeres profil. Og så skal I gå ind på min profil og finde det opslag, hvor jeg har lagt et billede af opskriften op. Og så skal I skrive derunder, at I er med. At I strikker med. Så trækker jeg en vinder blandt de kommentarer, der er der.
den 1. maj. Og så, hvis for eksempel vi siger, at jeg trækker en profil, der hedder Solvej Hansen, så går jeg ind på hendes profil og ser, om der er et billede af et par i gangværende eller færdige vintervejrstrømper. Hvis der er det, så har hun vundet. Og hvad har hun så vundet? Sidder du sikkert og spørger dig selv? Og det skal jeg da gerne lige vise dig. Først og fremmest, så vinder man en fin lille taske den her gang. Det er næsten sådan en make-up på. Den er syet af Tina Majerik. I har også sikkert set hendes tasker ved de løse ender. Der har der også været en som præmie. Hun syr jo af sådan genbrugsstof, hvilket jeg også synes er rigtig skønt. Og her har hun fundet med noget broderi. Simpelthen sådan en sød lille kringle. Jeg elsker jo korsningsbroderi, så jeg synes, den er så fantastisk fin. Og bagpå er der... Hvad er det? Mitro? Jeg tror, der står Mitro. Og så har den en lille sådan snod snor, og den har lynlås, og indeni har den sådan et ret skønt ternet for. Kan I se det? Det er faktisk det samme, som er hernede. Der. Den vinder man. Og den er, de skulle reklame det her, og den er fra Tina Majerik. Og så er der også noget fra Marianne fra Knit by Heart. Hun har sendt lidt. Der er først og fremmest sådan en fed her fra... Det er fra Lana Grossa hedder det jo, og det er Mile and Wide, og det er deres, de har sådan en håndfarvet linje, og den her, den hedder Sunset. Sunset Hand Dyed. Den ser sådan der ud. Kan I se med speckles der, og så går den i rød og i gylden. Og så er der også to ret skønne og lidt skøre flætninger. De er farvet af Katrine fra Rasende Kreativ. Det er sådan, at by heart, hun sælger garn farvet af Katrine. Hun har altså de her flætninger. De er to forskellige. Og det er strømpegarn. Og det er jo en masse stykker. Jeg tror, Marianne skrev, de var omkring 3 meter lange. Og så er de farvet i de her meget flotte regnbuefarver. Den her er jo sådan mere med pink, og den her er mere med blå. Og så er der altså sådan et nøgle her med også. Og det er vold. Fra Langjars, så man ligesom kan lave striber med de her forflætningerne, og så den hvide som bundfarve. Altså det kunne blive så lækre strømper. Min datter ville ikke slå ihjel, men I ved hvad jeg mener. Hun ville elske at få et par strømper med striber i de her skønne farver med en hvid bundfarve. Yes. Så alt det lækre garn, det er simpelthen det, som er i præmien. Ja. Og det var det, jeg vil sige om strømpestrik. Så går vi videre til et ego-strik. Aktuelt strikker jeg faktisk kun på et ego-projekt, men jeg har slået op til to nye, siden jeg sidst lavede et afsnit, så dem får jeg også lige at se, selvom der ikke bliver strikket på dem lige nu. Men vi starter lige med det, jeg strikker på lige nu, og det har I set før. Det er min peacock cardigan. Jeg tænkte jo, der skulle noget gul på pindene, når det var påske, og jeg havde jo allerede gang i et gult projekt, så det mest lærerlige var jo at fortsætte med det. Det bruger jeg den her skønne taske, som jo er surprise fra Katrine Lyng. Og den har jeg fået af Katrine med rødhalse på. Og når man nu er en skør fugledame, som jeg jo er, så er der ikke nogen bedre taske i hele verden end den her med små rødhalse. Mit hjerte banker for de små fugle. Og det er næsten lige meget, hvilken slags det er. Der er dog favoritter. Og dem, som især favoritter, det er jo dem, der lyser lidt op i farverne. Men jeg er også meget glad for mine gråspurve, fordi jeg har så mange af dem. Og jeg føler lidt, de er mine små venner, fordi de bor ude på terrassen, hvor jeg også strikker om sommeren. Men rødhals er en favorit. Dompap, den ser jeg meget sjældent. Jeg havde to. Det var den morgen, vi skulle afsted til Barcelona, tror jeg. Hvor der sad et par. Ej, det var dagen før. Og de sad der simpelthen så længe, sammen med to grønne. Det var to grønne siskende. Ja. Og de lyser jo også rigtig flot op. De er jo meget gule. Det var simpelthen så fint. Men ham her, ham har jeg altså også. Ikke om i forhaven, men om i baghaven, kommer han en gang med lige ud af hækken og spiser lidt af det, som gråspurvene har svinet med. Så derfor er jeg selvfølgelig rigtig glad for den her taske. Og der bor jo så en peacock cardigan. Det er jo Lene Holm med Samsø. Det er jo hende, der har lavet hele det her. Den her peacock-serie. Der er også lige kommet en bluse nu. Eller en tynd sweater. Der var den der bluse, som havde den der flotte hals, men nu er der kommet en tyndere sweater. Og det er altså cardiganen, som jeg strikker rundt for at klippe den op, fordi jeg kan jo ikke
Altså mit hoved kan jo ikke arbejde med tanken om alle de vrangmasker. Og jeg strikker heller ikke glat strik særlig pænt frem og tilbage. Så skal jeg i hvert fald til at have en tyndere pind på vrangpindene, for at det bliver jævnt. Men min strikkefasthed er ikke ens, når jeg strikker ret vrang. Og den her, den er lavet på en måde med forkanterne, at den nemt kan strikkes rundt og klippes op. Og det skal nok blive pænt. Det er nemlig bedst, når man samler op til forkanter bagefter, og det gør man her. Men det er jo altså det her Feather & Fan mønster rundt. Jeg er færdig med bærestykket, og ja, der er en hel masse vendestrik bagefter. Det er jo lige ved at slå mig ihjel. Det er jo vrangpinden. Men nu er jeg fået delt til, eller det havde jeg. Jeg er nået til der, hvor man bare strikker rundt, og jeg har sådan cirka 10 cm her under ærmet. Det her stykke, det her med at strikke en krop, der har det nok lidt ligesom Charlotte Horslev. Det er simpelthen ikke min favoritdisciplin. Det har det været. Før han har jeg simpelthen været så lykkelig, når jeg er nået dertil, at det bare skulle være rundt. Så kunne jeg bare slå hovedet fra og bare strikke. Og i nogle situationer er det også rigtig fint. For eksempel at køre bil, så vil jeg helst have den her slags strik. Og også hvis jeg er til strikkeklub eller strikarrangementer, hvor jeg skal snakke eller følge med i noget andet. Men når jeg sidder og strikker herhjemme, så kan jeg godt mærke, at så er det ikke helt det, jeg har lyst til. Selve bærestykket med mønstret, det elsker jeg. Det flyver af pindene, det synes jeg er rigtig skønt. Men den der krop der. Jeg kan faktisk hellere strikke ærmerne. Det er fordi, det er en mindre diameter, så der sker meget mere. Og så er der jo ofte indtagninger, sådan at jeg mentalt kan lave de her pejlemærker. De her punkter, der skal opnås. Som jeg har for eksempel, der skal være 12 indtagninger. Nu har jeg 1 ud af 12, det er en 12. del. Nu har jeg 2 ud af 12, det er en 6. del. Nu har jeg 3 ud af 12, det er en 4. del. 4 ud af 12, en 3. del. Og så videre. Og det kan den del af mit hoved, der arbejder rigtig godt med kasser. Og struktur, det synes det virkelig godt om. Og den del, som også elsker matematik. Og det er der bare ikke så meget af, når der bare står strik til den måler 34 cm under ærmegabet. Så det skal man lige tage lidt sammen til. Jeg har lavet en aftale med min søster. Hun kalder det jo et rundkørselstrik, fordi det bare er rundt og rundt og rundt. At det skal jeg gøre en halv time hver dag, fordi så vil jeg jo selvfølgelig blive færdig på et tidspunkt. For jeg vil jo mægtig gerne have den her gule cardigan. Jeg mangler cardigans. Så det er jo bare om at klø på. Og jeg har også været flittig. Jeg havde den jo ikke med i Barcelona, men efter vi kom hjem fra Barcelona, så har jeg strikket i hvert fald den halve time på det hver dag. Så det er den, der får opmærksomhed nu her. Jeg er ikke sikker på, at min opmærksomhed holder ved, indtil jeg er færdig med den. Men nu må vi se. Jeg har vist før, hvad jeg strikker i, men jeg gentager det gerne. Det er Tvinde, og det er en udgået farve. Den findes ikke længere. Jeg har købt den op ved Især, op i Tværsted, for snart 20 år siden. Og jeg var til sådan noget kursus med Rakel Søgaard og Annette Danielsen, hvor vi så var over på besøg i Især-butikken og fik 10% eller sådan noget. Og der havde de sådan en lille hjørne liggende med sådan udgået garn. Og der var lige præcis 300 gram af den her. Den har absolut jeg her og altid været glad for gul. Og så fik jeg den jo noget billigere, fordi den var udgået, så plus de 10%, som vi alle sammen fik. Så det... Den har ligget længe og ventet på det rigtige projekt. Jeg simpelthen ikke kunne finde ud af, hvad jeg skulle strikke i den. Men da jeg endelig fik ideen til en peacock, så var det jo ikke så svært. Og den blev så strikket sammen med en Alva, som jeg købte på ophørsudsalg ved den, der ligger oppe i Løkken. Garngalleriet hedder de. De havde ophørsudsalg på en masse gode kvaliteter, og en af dem var den her. Så der nubbede jeg lige nok til en trøje. Og der havde jeg ikke, på daværende tidspunkt havde jeg ikke tænkt den gode tanke at sætte de her to sammen. Det kom først senere. Det her har jo været brugt i en whipped jumper af Anne Wenzel. Det har der været slået op til sammen med en håndfarvet mohair fra, hvad hun hedder, Wheaton Wool. Det gik bare ikke. Og den her har været tiltænkt at skulle bruges en håndfarvet lysegul, jeg har købt af Helle Pachter. Og det var så til en peacock cardigan. Men så fordi jeg ville strikke den rundt og klippe den op, og det andet gang superst behandlet, blev jeg alligevel noget i tvivl. Og så var det, jeg fik den geniale tanke at tage tvindingen, fordi så er det pludselig ikke noget problem at hækle og klippe op, fordi det render ind steder. Det er jo ikke glat, det her. Så, den lange historie om min peacock cardigan. Yes. Ja, hernede, der er en taske fra søster Grene. Det ser sådan her ud. Jeg har lige bukket den ned, så det bliver mere en kurv. Og i den ligger der en påbegyndt weekend slipover.
Jeg har en weekendslebog i forvejen, som jeg har strikket i noget garn fra Kaosjarn, deres tykke. Hedder det Andes eller sådan noget? Chunky? Det kan jeg ikke huske. Og den er sådan set okay. Den er en tand for kort, og så fnuller det der garn helt ekstremt meget. Så den får altså ikke helt. Lige da jeg fik den, brugte jeg den rigtig meget, for jeg er faktisk ret glad for, at jeg har fået en slebog, hvor jeg havde meget den passet over, fordi det er sådan en base, mørk basebrun. Men det der fnuller, og det der, at den lige er en tand for kort, det var altså ikke godt. Så derfor så har jeg besluttet mig for, at jeg vil have endnu en weekendslebog. Og jeg tror, jeg har vist det som et ønskeprojekt på et tidspunkt. Jeg skulle jo ikke købe garn, så jeg måtte jo på lære at se, hvad jeg har fundet tre grønne garner at sætte sammen. Jeg har en, hvad hedder det? En super soft forholdsgarn, og det er den farve, der hedder Nettle. Det er ultra gammelt, det her. Det er købt på Saltum i, hvad det er, 2015 eller sådan noget. Rigtig gammelt. Men en super lækker, sådan kølig grøn farve. Jeg har brugt lidt af det til en baby bluse. Det er købt sammen med det her. Det var meningen, at de her to skulle sætte sammen. Det, ja, den er ikke så pæn mere. Det er en Titicaca fra Holsgarn. Det er deres tynde alpaka. Ja, den løber fuldstændig som en alpaka 1. Så de var altså købt sammen, de her to. Men det er ikke nok til strikkefastheden på en weekendslebover, som er på 15. Så derfor skulle der en tredje tråd til. Og der havde jeg den her mørkegrå. Og det er en Jærbo gastrike, som er en entrådet uld. Og det svarer altså til en spinny. Det er helt. Jeg har købt det som erstatning for spinny. Jeg fandt det på en eller anden mystisk hjemmeside, som hed et eller andet med Bamseparadiset eller sådan noget. Og de solgte alt muligt mærkeligt og porcelænstukker og mystiske ting. Og så havde de altså lige lidt garn. Og der havde de det her gastrike til 25 kroner for 100 gram. Så derfor købte jeg både lyserød og lysegrå. Jeg købte de farver, der var lysegrå, mørkegrå og lyserød. Og det her, det er så den mørkegrå, som nu får lov at komme i weekendslebover. Så de tre tråde sammen. Yes. Og det giver jo så en mørkegrøn. Sjovt nok. Sådan der. Og det er så denne gang, så strikker jeg den weekendslebover, der har vinæg. Jeg har nemlig begge opskrifter. Og sidst var det den med en runde hals, men hvor jeg ikke lavede høj hals, ligesom den har. Jeg er ikke altid alt for god til høj hals. Så nu laver jeg så den med vinæg. Så ser vi, hvordan det bliver. Hvis ikke det fungerer, må jeg jo strikke en til med den runde hals igen. Så jeg har lavet ryggen ned til ærmegabet, og så er jeg ved det ene forstykke. Og så er den altså lige død. Det er fordi, at jeg også skal strikke frem og tilbage, men når først jeg når ned til, hvor den kan blive samlet, så skal det nok komme på skinner igen. Det er bare ikke lige den, der bliver prioriteret lige nu. Yes. Så har jeg faktisk også gang i en restebluse, eller jeg har slået op til en, og det gik rigtig godt, og så skete der et eller andet, der gjorde, at jeg ikke ville komme videre. Men jeg har jo længe tænkt, at jeg ville lave en ballonjakke, fordi jeg synes, den kunne være så skøn med rester. Men jeg har bare set en del uheldige eksempler med ballonjakken, hvor folk, der sådan har nogenlunde min kropsfasong, har den på, og hvor det ikke ser alt for pænt ud. Så jeg har været noget i tvivl om, hvordan jeg skulle lave den. Og de der store ærmer var jeg måske heller ikke så meget til. Man kunne selvfølgelig bare lave smallere ærmer. Og jeg tror også, det som jeg ikke kan lide ved den, det er muligvis ribben for neden. Den kunne man jo også bare undlade. Men der var en rigtig sød følger på Instagram, der henledte mit opmærksomhed på denne her opskrift i stedet for. Og det skab agtigt. Hun viste mig, hun selv havde strikket den, og den havde bare lige alt det, jeg ledte efter. Den hedder Flippity Flip jakke. Den har godt nok en i-kort, og det skal min ikke have. Jeg er ikke fan af i-korts på svætter, tror jeg. Jeg kan bare ikke lide det. Så den skal altså have ribkanter, ligesom ballonjakken. Men det kan jeg jo sagtens bare putte ind i stedet for. Og den er faktisk strikket i rester i opskriften. Det behøvede den jo ikke at være, før jeg kunne bruge den, men den var bare, den passede bare lige perfekt med strikkefastheden, den her. Og den er faktisk strikket fra ryggen og sådan op efter i et stykke. Ja, jeg er nået rimelig langt, fordi, hvad er det, en pyn 7 eller sådan noget, det kan jeg ikke engang huske, 6 eller 7. Så der sker rimelig meget, og det er, altså jeg synes jo, de her farver, jeg har valgt, er helt vidunderlige. Nu ser sådan her ud til videre, det var altså ryggen. Ja, jeg kører med alt. Der er ikke rigtig nogen fast farve, der går igennem. Der er bare hele tiden tre tråde. Lige nu er det en, det her det er en Noble fra Holsgarn. Det er sådan en
Det er en merino med en lille smule kashmir i. Jeg strikker også i en tråd merilin i den farve, der hedder 11, som er helt lyseblå. Og så har jeg lige klippet en mohairtråd, og det er en drops silkmohair. Kitsilk hedder den vist. Så den skal skiftes ud med en anden. Jeg har den her kurv fyldt med alle de rester, jeg bruger, og det er meget sådan i de kølige blå nuancer, også lidt lidt cremefarvet, eller hvad skal man, ja, knækket hvid og lidt, lidt lysegrå. Ja. Og den, ja, den holder simpelthen lige pause, mens jeg bliver færdig med noget andet, men der er ikke noget galt med den, og det skal nok blive rigtig pænt. Ja. Det tror jeg, det var det ego-strik, jeg havde. Så er der lige lidt planer. Ja, mine strikkeplaner lige nu er ikke, der er ikke så mange. Det er sådan, at jeg her næste weekend skal til Fanø i sommerhus med mine søstre på en hyggelig strikkeweekend. Og vi plejer jo at køre de her søsteropslåningsting, hvor vi ligesom slår op til den samme bluse. Og sidst var det jo den her memory sweater. Min søster, hun havde foreslået, at det skulle være field sweateren den her gang, men jeg magter ikke den der field sweater. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Så jeg foreslog i stedet for, at vi skulle strikke Inge. Jeg har rigtig gerne vil strikke Inge sweateren lige siden, at Lindholm med Samsø teasede det første billede af den. Jeg synes, den er helt fantastisk. Jeg har ikke noget Jensen jarn på lager, og jeg skulle selvfølgelig bruge noget af det, jeg havde. Jeg havde heller ikke noget med samme strikkefasthed sådan helt, men jeg tror nu alligevel godt, jeg kan løse det. Inge bliver jo strikket Jensen jarn med en strikkefasthed på 21. Og det er jo sådan et garn til den tykke side. Jeg har tænkt mig at gå tyndere faktisk, men i et garn, som jeg også rammer strikkefasthed 21 med. Og det faktisk rammer fint ud. Og det løber meget længere meteren. Men jeg tror, der står 24 som strikkefasthed på sådan en her. Men når jeg strikker, jeg står om der 26. Men jeg kan altså godt ramme. Jeg er ret sikker på, at jeg godt kan ramme de 21. Nu må vi se. Det er i hvert fald min plan. Den her i bunden, og så lyserød, også meget meget fin ud, som kontrast. Og så den her navy aduro, også. Der er jo to mønsterfarver. Så de her tre sammen, det er alle tre farver is, men det synes jeg er pænt. Det er i hvert fald en plan. Nu må vi se, om det kan lykkes, når jeg skal føre det ud i livet. Ja, så er det sådan, at jeg er blevet spurgt, og det er jo så lidt reklame, kan man sige. Jeg er blevet spurgt af Irene fra Uldgården, en gang til i Ringsted, om jeg vil strikke lidt op for hende. Og det har jeg sagt ja til. Så det skal selvfølgelig også have gang i. Det første, jeg skal strikke, det er sådan en børneponcho. Jeg er ikke den store poncho-fan. Men den ser ud til at være ret simpel at strikke, så jeg tænker, at den kommer til at glide af pinden. Jeg kan se, det er måske mere sådan en sweater poncho. Den går jo ind fra neden. Og den skal strikke til det her garn, som jeg synes er ret skønt. Og det er det her italienske Adriafil, og den fra, eller garnet Adriafil er mærket, og garnet hedder Mistero. Og det er... Nu vil de så ikke oplyse, hvad det er for en garn. Hvad for en fiber der, mener jeg. Filati. Mistero. Det er åbenbart ganske hemmeligt, hvad det består af. Det er chunky. Det kan være, det står i opskriften. Næ. Nå. Ja, ja. Det ved jeg så ikke. Det er der i hvert fald noget ud, det kan jeg da mærke. Og det ser sådan her ud. Det skal jeg have strikket. Det skal jeg selvfølgelig i gang med, når jeg har det. Men der er ikke nogen deadline, så det er ikke noget, der haster. Men derfor vil jeg stadigvæk gerne i gang med det. Lige da jeg sad og viste det der navy duo frem, så kom jeg i tanke om, at jeg også er blevet færdig med det tæppe, som jeg strikkede på sidst. Og det var her, hvor jeg brugte det her som bundfarve. Og det er nemlig navy duo løber... Ja, hold kæft, det er småt. Hvad står der der? 180 meter. Ja, det tror jeg, det står. Og rammer finul, det er faktisk lidt tykkere. Det løber lidt kortere. Ja, okay, 175 meter. Det er næsten det samme.
Og strikkefasttiden var nemlig 21 til det tæppe. Så derfor så tænkte jeg, at det kan jeg altså også godt opnå med Rauma Finuld. Så det er derfor, at jeg vil prøve det til Inge. Ja, godt. Så kommer vi til det sidste. Og det er nyindkøb. Sådan plejer der jo ikke at være. Men altså, jeg var jo på Fiberfolk. Og først og fremmest, så købte jeg knapper. Og de til den der Peacock cardigan. Det er sådan nogle lysegule keramiske knapper, som jeg købte ved Famalut. Og hun havde også sådan en sød lille skål, hvor der står dit og daller. Det er jo sådan en, man for eksempel kunne lægge knapper og masker man kører i. Den er sød. Så fik jeg fødselsdagspenge af min søster. Så jeg købte min fødselsdagsgave for. Og der købte jeg det her garn. Og det er fra Yarn by Sanders, altså fra Katrine. Og det er 100% merino. Og hendes farver hedder jo ikke noget. Men det er virkelig mangois, ikke? Sådan noget tequila sunrise ting. Den er lækker. Jeg har virkelig en gul ting hele tiden. Så den var jeg nødt til at have. Så skulle jeg så have en følgetråd til den, og jeg havde ikke lyst til en mohair. Og så faldt jeg over Ladybug Yarns. Hun har jo de her silk lace, som jo løber 800 meter per 100 gram. Så det svarer jo også til sådan en alpaka 1 i løbelængde. Hun har den her, der hedder Neon Jaffa. Det er jo appelsiner, men jeg bliver jo kaldt. Jeg havde jo Jaffa Laf, og blev også kaldt Jaffe. Så det var jo nærmest min farve. Så det er jo meningen at sætte de her to sammen. Og det er jo, ja, der sker jo noget farvemæssigt. Jeg vil ikke have noget mønstret. Så enten så strikker jeg en anker til mig selv, sådan en har aldrig strikket, eller også så strikker jeg en Monday sweater til mig selv i det. Det skal i hvert fald være noget, hvor det bare er farven, der kommer til sin ret. Yes. Og den her, der fik jeg så fødselspenge af min anden søster, så den har jeg altså heller ikke, jeg har ikke brugt garnkøbstop for nogen af de her to. Så min lille søster havde også i stedet for at have en blomst med i anledning af min svigerfars død, så har hun faktisk taget det her med til mig som en gave. Og det er Rauma Finuld farvet af Ladybug Yarn i den farve, der hedder Dusty Rose. Der er 100 gram. Det skal bruges som mønster for hans sweater. Det er helt sikkert. Det er så lækkert. Så tak for det. Så kommer her, hvor jeg har brugt garnkøbestoppet, for det har jeg. Jeg har købt den her. Det er et fedt strømpegarn fra Danny Stylot. Jeg synes bare, hun farver nogle vidunderlige farver, og jeg elsker, at hun farver på andet end supervorsgarn. Så det her, det er jo non-supervors Corydale. Men med nylon, så det kan sagtens bruges til strømper. Jeg købte jo også noget selv stribende af hende sidste år, og det er bare lækkert. Så det bliver jeg nødt til. Og farven hedder Pixie Sea, tror jeg står. Ja. Den var bare for flot. Så der røg det. Og så havde jeg jo Edith med, og Edith hun skulle have et Sophie scarf. Så derfor har jeg også købt garn til det. Og det er også noget rasende tyndt noget. Det er sådan noget kamelsilke. I den her farve, som lige var perfekt til et Sophie scarf til nogle dame. Det passer jo til det hele. Og det var så blødt. Hun kan ikke have noget, der krasser om halsen. Og det gør det her stensikkert ikke med kamel og silke. Og det er fra Knit Love Wear. Yes. Så altså her. Både på garnkøbstoppet. Ja, ja. Det går nok. Ja. Det var vist lige det, som jeg kunne finde på at sige i den her omgang, så håber jeg, at jeg kan komme tilbage med lidt kortere intervaller. Men altså, livet og familien kommer jo først, og sådan er det, og det er jeg også helt sikker på, at I alle sammen fint kan forstå. Tak fordi I havde tålmodighed på at vente så længe, eller tålmodighed til at vente så længe på mig. Vi ses forhåbentlig snart igen. Hej.